Peter. Yes. Jamen, så Vi har... håber på en Dakar på 25. Så har vi drenge fået lov til at... Nej, vi har ikke fået lov. Vi tager os lov til at sige noget. Og det eneste jeg vil love, det er, at skærmene de bliver mindre og mindre. Fordi at, så de næste, der kommer, de har mindre skærme. Men kære far, kære mor, kære alle sammen, kære alle gæster, tillykke med guldbryllup. Ja. Det er jo ikke alle forundt at komme så langt, hverken i forhold til, hvor lang tid vi bliver givet her af tid, men jo heller ikke i forhold til statistikkerne, ja, hvor ofte man egentlig bliver skilt. Så det er jo ret stærkt gået. Snakker du nu igen? Er det igen for det er ret stærkt gået, og det er noget særligt, så tillykke med det. Tak. Det er jo sådan set også virkelig særligt, når man tænker på, hvad dørkarmene hjemme på kirkestien, de har måttet stå model til. Der er godt nok mange dørkarme og meget bus, der i løbet af tiden er faldet ud. Men altså, sådan må det være. Og det er også særligt, når man nogle gange egentlig skulle tro, at det sådan set er en hund og en kat, man har sat sammen og lukket inde på cirka 0,5 kvadratmeter. Hvor fanden har han fundet det hen? Skål, to. Skål. Men I har jo klaret det 50 år. Og vi er faktisk ret glade og stolte over, at vi sådan set kan mødes alle sammen. Og stadigvæk være sammen om jul og så videre. Og ja, når jeg siger, at vi kan mødes alle sammen, så kan I jo sådan set bare kigge på bordet derovre. Med undtagelse af 2, så er det sådan set jer, der er skyld i resten. Og så kan man jo så vurdere, afhængig af de øjne, der kigger, om det er en katastrofe, eller det er en succes. Succes! Det må man jo selv vurdere lidt på. Jamen, vi har nogle dejlige børn. Hold nu din mund. Når jeg tænker tilbage, så har jeg også været barn engang, og det er nok, udover nogle af jer, der sidder herovre, så er det jo nok mig, der har oplevet længst tid med jer to. Og deraf skærmene bliver mindre og mindre senere. Men jeg tænker sådan set på en barndom, når jeg tænker tilbage, hvor jeg altid har været der. Hvor vi har følt os trygge, og vi har haft et dejligt hjem på Kirkestien 38. Så flyttede vi. Nu er det godt nok småt. Tak for det. Tak for at skabe gode rammer om os som små, og for at sikre, at vi har haft en god opvækst hedder sådan noget. Jeg husker også, at en gang imellem, så fik vi cornflakes eller havregryn til aftensmad. Og på det tidspunkt, der fandt jeg det faktisk ikke så mærkeligt. Men så var der en dag her for ikke så længe siden, så sad vi derhjemme, og så var Trine ikke hjemme. Og så skulle vi også have havregryn. Og det sagde Frederik, det kan man ikke spise til aftensmad. Det er ikke aftensmad, det er morgenmad. Men ja, der er jo åbenbart andre boller på suppen nu om dagen. Så har jeg jo så også altid sagt, at vi kommer fra et nøjsomt hjem, og I har alle sammen opdaget det. Far han har nu sagt 7 gange, jamen han skal betale, og det bliver dyrt og alt muligt andet. Men det handler jo sådan set om, at far han jo voksede op, da han skulle vaske spanden. Og jeg ved ikke, Erling, om du også nåede det, eller på et eller andet tidspunkt, at det var slut. Jeg fik lov til at se på. Du fik lov til at se på. Jeg kunne godt forstå, at det var.
Og mor, hun kommer fra en meget lille lejlighed inde i Vejle, sådan en rigtig bybo. Og onkel Preben, han jo sandsynligvis har fyldt det hele. Så, det er jo ret nøjsomt. Så det er jo ligesom det, I har bragt med til os, og deraf har sikkert også cornflakes og så videre. Så kom jeg til også at tale om, jeg tror det er et par år siden, så spurgte jeg faktisk lidt hen til at sige, altså var det så slemt, at vi ikke havde råd til andet end det der cornflakes og havregryn? Og det mente de bestemt ikke, det var. Altså jeg sagde, nej, det var nok fordi, at det skulle gå lidt hurtigt en gang imellem. Og det er også okay, men så har jeg reflekteret lidt over det senere. Og man kan sådan set sige, at der er noget, der ikke helt hænger sammen. Fordi, at i hvert fald er ret, det jeg husker, den bil vi havde, det var en Fiesta. Og altså den var så lille, at Stefan og jeg kraftedeme skulle stoppes derind i den der stol der. Det var nødvendigt. Ja, det var nødvendigt. Så hvorfor er det, den var så lille, hvis I siger, der var råd til andet end havregryn og cornflakes? Og så ikke nok med, at den var lille, men så bestemte I kraftedeme at få et barn mere. Så først så var der to med 2 store stole, og så skulle jeg med skubbes ind i midten, fordi nu kan jeg ikke have stolene længere. Så skulle jeg sidde der i midten, og jeg kunne kraftigt få min lille røv ned imellem i den der Fiesta. Så det er jo noget af det, jeg har tænkt over, altså, det var ret nøjsomt, det er ligesom kommet til. Og så på den anden side, så blev vi også tvunget til musik. Jeg har jo nok hørt om før, at jeg blev tvunget til at spille harmonika, det gjorde Stefan også. Og et eller andet sted, så er det jo, i dag kan man jo godt tænke tilbage og sige, det er jo meget rart, så kan jeg godt læse de der noder. Du bare se. Men ja, det var meget godt, men vi skulle alligevel køre i Fiestaen. Ja, vi havde spået og master. Nej. Og ikke nok med det, så fik Stefan lov til at spille trommer, og det skulle fandme stadigvæk foregå i Fiestaen. Ja, altså ret sølle, at vi kørte rundt i den bil. Heldigvis trådte Preben jo til på et tidspunkt og fik en lidt større bil. Det var så, da jeg var flyttet hjemmefra nærmest. Ja. Ja, Det var derfor, vi fik råd. præcis. Det var også derfor, jeg ikke var med på vores udlandsrejser, men det har I nok hørt før. Det var også derfor, jeg ikke fik nogen krokodiller på mine trøjer. Så det har et hårdt barndom, selvom den var god. Men De vandt bare forkert. far, du har jo også været med til at hjælpe os over ved os i huset. Og du har både hjulpet med kælderen og skuret, og så skal du selvfølgelig sidde og hygge lidt over ryggen der, kan jeg godt forstå. Men det er faktisk ikke det, jeg lige vil komme ind på, fordi jeg har en pointe, jeg gerne vil fortælle lidt om. Det er nemlig sådan, at da vi skulle bygge kælderen, så havde jeg fået en genial idé. Jeg har nemlig fået ideen med, at mellem vores badeværelse og ind til vaskerummet, der skulle ikke være andet end sådan en skydelåge. Og det fortæller jeg til far. Det første, han siger, det er fandme frontsvagt, det der. Det kan da ikke lade sig gøre. Det kan man da ikke. Nå, men der er jo noget af det der i at være lidt påståelig. Han blev ved. Jeg tror, det er første par år siden, han siger, ja, det fungerer sgu egentlig meget godt. Det er fordi, så kan vi stå inde på badeværelset, så vi lige rulle fra, og så kan vi under hylderne ind i vasketøjskuren. Så kan vi lige til igen. Og så var det, jeg tænkte, fordi så her til julefrokosten sidst, det er ikke så længe siden, der siger far, at der var ørerne lige ved at falde af. Og Chris, han er fandme også påståelig. Og det er jo selvfølgelig fuldstændig rigtigt. Det er han. Men selv vil sige, at det er gået i lige linje. Så Chris, det har du farfar derovre, tak for.
Om at blive bager og Chris. Mor, der er mange ting, som man kunne sige her. Shake. Vi har, og jeg tror, nogle af jer kan måske huske, at jeg sagde, at vi har fået, at der var 3 containere med toppervarer til os. Nogle af jer kan huske det. Det er 25 år siden, det er rigtigt. Har I fået det? Vi har fået det. Og lurer mig, ved I hvad der er sket? Det var fyldt op igen. Det er fyldt, der var 3 40-fods containere. 3 forskellige steder. Men så har fruen hjemme på os, hun har kraftedeme købt noget andet ned fra Netto. Men det er bedre, det kan gå i mikroovnen. Så jeg siger det, der har jeg prøvet at forklare hende, at det er nok ikke det, hun skulle have gjort, men det kan gå i mikroovnen, og det er åbenbart meget bedre. Så nu er der kun en halv container tilbage. Men udover det, så har du jo også strukket. Ikke strukket dig selv ud, men du har strikket til os. Og strikket rigtig meget, og det er vi alle sammen glade for og bruger det. Tak for det, mor. Og så er der selvfølgelig også julekalender og småkager og adventskranse og cookies. Og dem siger Emil, det er verdens bedste cookies, så han vil godt have opskriften, fordi dem vil han gerne lave. Så sagde du til sidste jul, nu er det slut. Og det er da fuldstændig uforstående. Så vi har bestemt, at der kommer en klage med 3 eksemplarer med kalkeret papir imellem. Fordi det kan fandme da ikke passe, at det skal være slut med det. Så har du jo selvfølgelig også altid hjulpet over ved os, og det er jo ikke dig, der har lagt sten på sten. Nej, det er forkert. Undskyld. Det er jo smadret sten. Det er ikke dig, der har gjort det. Det er far. Eller Andreas. Men du har altid hjulpet med alt det, der var udenom. Og når Trine havde en skrigende Emil på armen, som virkelig sker tit, og stadigvæk sker, så kunne du hjælpe med det. Så det gjorde også, at vi på vejen herover spurgte drenge, hvad hvis I nu skal sige noget af farmor? Hvad skal det så være? Og så sagde Frederik, men farmor, hun er altså elskelig og godhjertet. Så farmor og farfar, tak for den støtte, I har givet os. Tak for det, I har hjulpet os med indtil videre. Vi håber at kan nyde mange flere år sammen. Og det gør jeg også nu ved at se, nu jeg kommer til at slette det. Det er sådan noget, der kan ske her. Men vi har jo også haft nogle gode flodbrudssejladser sammen. Og der tror jeg vil fortælle en lille historie, fordi at en gang imellem, så mener far åbenbart ikke, at han har opmærksomhed nok. Eller får opmærksomhed nok. Så vi skulle lægge ting i en sluse, og så sejler man stille og roligt derinde, og kaptajnen, det er mig. Jeg står over ved roret og siger, rolig nu. I skal først stige over bord, fordi man skal stige over bord, så skal man smide fortøjninger på de der dæmser, der står der, og så kan man bruge slusen. Rolig nu, I skal først gå over bord, når der er tid til det. Faren står der, ja, det skal jeg nok. Godt, hvad tænker han? Jamen, der er sgu ikke langt derover. Nu er det tid til, at jeg skal vise, hvad jeg kan. Så stiger han ud. Og så kender I godt den der, fan han hedder Juleben, ikke? Og Mik der fra tegnefilm, ikke? Når han løber ud over, så er det der, og det skete også. Han badede lige ude i vandet. Det var vådt.
Så er der jo så er der sådan et stykke her med en griner båd, ikke, og så ja. kanten. Og nu er på Hvad svømmer. fanden laver du? Han svarer ikke noget. Han sagde bare plask. Nej. Og så står jeg der, hvad skal man så gøre? Så drejer jeg den anden vej for ikke at smadre ham ind mod kanten der. Så råber han dernede fra, hvorfor fanden drejer du den vej? Jeg var ved at droge. Ja, det er for ikke at smadre dig eller knuse ham mod det der. Og så løber jeg hen og prøver at fiske ham op, og så står han der som en eller anden båd mus. Det er utroligt, hvad man skal være stå model til, når man bare er sådan... Nej. Du stod der længe og kiggede på os. Så det har vi talt lidt om. Og vi har også aftalt, Trine og Emil og jeg, at hvis du ellers skal opføre dig ordentligt, så har vi bestemt at invitere jer med til Belgien her senere på året til endnu en sejltur. Så det håber vi, I vil Det med må på. vi se, om man kan klare det. Der er langt svømme dernede. Men den står herovre, og så har jeg en bror, og han er, som I sikkert ved, lidt yngre end jeg, 3 år. Og det er ham, der sad på den anden side i Fiestaen. Ja. Jesper siger, at skærmene bliver mindre. Vi havde snakket om, at vi skulle maks bruge 20 minutter. Så jeg har siddet og slettet, fordi jeg har brugt en del. Så vil jeg sige til fars forsvar, og det ved Jesper selvfølgelig ikke, men når man siger over bord, så er det over og i vandet. Så far gjorde sådan set bare det, Jesper bad om. Han skulle have sagt, var selvfølgelig af bord. Ja. Så den må hænge på Jesper. Det ved han så til Belgiens tur. Tak. Så står Jesper og siger, vi havde det så godt, og vi havde det så godt. Det må stå for egen regning. Altså, jeg har da også haft det okay. Det var okay. Jeg havde jo ham som storebror, så det kan jeg udfordre. Men så er der rigtigt nok, som han siger, så kom der en mere. Og der fik jeg fandme udfordringer. Fordi at han var sgu ikke nemt. Og det vil jeg også give mig ret i. Men der er der flere gange, hvor jeg har simpelthen været nødt til at smide ham på værelset. Låse døren. Fordi det gad jeg bare ikke. Han skulle ikke stå foran fjernsynet, når jeg ser fjernsyn. Og så kan jeg ikke huske, hvor lang tid der gik, men altså han kom der først ud, da mor kom hjem. Fordi det låste jeg altså ikke op for. Så det... ja, han var sgu noget bøv. Og så siger Jesper, vi er glade for strik. Jeg synes sgu stadigvæk, det klør det der. Så ikke meget, jeg har bedt om, men det er selvfølgelig dejligt, at du sender noget strikværk i børnenes retning. De er glade. Det skal gå med det. De børn, de går ikke med. Ja. Og så ved jeg ikke, cornflakes, det er et aftensmad. Det jeg har lært hjemmefra. Jeg har ikke lært at lave mad, så når Tina ikke er hjemme, så er det cornflakes, havregryn, opvarmet lasagne. Så jeg håber, at Tina tager til den, og så får lært børnene at lave mad. Den fik jeg ikke hjemmefra. Så, og så som Jesper siger, ja, krokodillerne der, dem fik han ikke, dem fik jeg. Og man var sgu noget stolt, når man kom op i skolen og kom med krokodillen på, fordi det havde alle de andre. Men det blev så hurtigt pillet af.
som far han siger, fordi de vendte altså forkert. Og der er gode ting, at man lige er først, men det havde man i hvert fald ikke. Så er der en gang, hvor jeg kan huske, og den står meget, meget skarpt, der fik jeg sgu godt nok, mor gjorde ked af det, tror jeg. Jeg sad nede i kælderen og legede sammen med Jesper, eller vi var der sammen i hvert fald. Og Jesper byggede Lego, og jeg byggede også noget, der var, eller ja, det var af Lego i hvert fald. Og jeg havde, vi havde jo en hel by dernede, og der var jo vejbaner, og det var rigtig fint. Vi fik mange timer til at gå dernede. Så byggede jeg noget, der ligner en rigtig fin bus fra mine øjne af, men det var ikke Jespers øjne i hvert fald, fordi det der kæmpe skrummel, det kunne ikke køre rundt dernede. Og jeg måtte ikke køre på banerne, fordi det der, det var ikke en bus, der var ordentlig. Og så havde vi kalderanlæg, og jeg mener, jeg kaldede op til mor og siger, hun skulle komme ned, fordi at Jesper skulle have skæld ud. Synes jeg i hvert fald. Og jeg var noget hissig og noget sikkert også ked af det. Men i hvert fald så kommer mor ned, og så giver hun højst sandsynligt Jesper en skæld ud, eller i hvert fald det, jeg forventer. Jeg går ud, fordi at, jeg er sur på ham. Jeg går op, låser døren og sætter mig ind i stuen. Så kan mor ikke komme ind. Og den har jeg selvfølgelig ikke lige tænkt over. Det var nok Jesper, der skulle låses ud, men mor kunne ikke komme ind. Hun følte mig på. Og jeg går ud og kommer i tanke om, for helvede. Så må jeg ud og åbne. Og det var mor ikke helt tilfreds med. Hun var ikke sur. Nok nærmere skuffet. Og så kan jeg bare huske, at og det kan jeg jo se tilbage nu med mine egne børn og sådan noget, men altså, hun har sgu brug for at komme væk. Og der kunne jeg godt se, at der var noget ked af det. Så lille mig i nogle sko, og så gik jeg egentlig bare efter mor hele vejen. Ned om det grønne område, og op til købmanden og rundt hele vejen, fordi det havde jeg sgu lidt dårligt med. Så ja, men hun skulle lige væk fra os. Det kom hun ikke helt alligevel. Og så har vi snakket meget om, hvad for en bil det var, og jeg kan ikke huske det, men har I haft en Ford? Fiesta. Ja, men det var ikke Fiestaen. Har I haft en anden? Nå, nej, ikke, men Sison var små. Næste. Nej, det var heller ikke Mazda, det mener jeg. Ja, en Scorpio, som Jakob havde. Ja. Den fik jeg også. Og der sker det, at far han var på arbejde, kørte ind på arbejde, og så skal mor og jeg ind i byen og handle noget. Og så kommer vi op på fars arbejde, fordi jeg ved ikke, vi har måske taget bussen ind og skal køre med far hjem. Så kommer vi op på arbejde der. Og jeg kan huske lige så tydeligt, hvordan vi går op ad gangen inde ved Østerbro der. Og så går vi og kigger, og vi kan ikke finde bilen. Så går vi ned til far, ned i gårdmandsrummet der, og så siger vi, hvor fanden bilen hen? Jamen den står oppe på parkeringspladsen. Nej, det gjorde den ikke. Vi gik op og kiggede, og der stod sgu ikke nogen bil, og faren sagde, den står lige. Nej, det gjorde den ikke. Så var den stjålen, og jeg kan huske det lige så tydeligt. Men så har vi så fundet ud af mange år efter, problemet der er bare, jeg var slet ikke med. Så jeg ved sgu ikke, altså, det må have været en historie, jeg har fået fortalt mange gange, fordi den er så tydelig i erindringen. Men det passer åbenbart ikke. Så er der også en ting, som jeg husker, det er, og det er tilbage til den træls lillebror, og erindringer og husk. Andreas har været træls igen, og vi render rundt, og han render fra mig. Jeg har ham næsten, men så sker der det, at han løber lige ind ad hoveddøren, smækker døren i, og så får jeg simpelthen parkeret begge arme igennem glasset, fordi jeg skulle have åbnet den dør der. Og det undrer mig meget, men far og mor kan ikke huske det. Og jeg har selvfølgelig heller ikke slået mig, det var så heldig nok, fordi det kunne jeg jo gå rivende galt. Men
Det er også en af de ting, jeg tænker, altså far kunne jeg måske, okay, det er ikke alt, han lige får med i hukommelsen. Men mor siger, at hun kan heller ikke huske det. Og det er jo noget. Nå, det skete. Nej, for jeg Jeg tror, at noget det var drøm. Nej, den er god nok. Nej, fordi vi havde jo hunden. Så har jeg bare lige at sige, at vi har jo også lånt far til lidt byggeri. Lidt. Så, men altså, der er vi også Det er fra da kun Tina 2 og, hus. Tina og vores børn, der skal også lyde en kæmpe tak, og til mor selvfølgelig, for at låne far ud til det. Det der har hun manglet ham. Så, Tror jeg ikke. jeg tror det heller ikke. Men nu sagde det nogle gange. Nej, nu skulle vi have weekend, fordi nu skulle far altså på kamp. Så, Ja, det er det. og hun kunne ikke selv købe med campingvogn, så han skulle. Og så vil vi også sige tusind tak til jer, fordi I husker at komme på kirkegården ned til Julie og Lukas. Det betyder meget for os. Så, ja. Den trælse. Jeg vil også sige det. Jamen, jeg kan jo sige så meget, at for en uge siden, der blev vi enige om 2 til 4 minutter per mand. Det er kraftedeme allerede brugt for længst. Så nu står jeg her, ikke også, med min fine tale på en mindre skærm, som jeg heldigvis kan gøre større. Men det meste er sagt. Det, der sådan lidt slog mig herover, det var, at de siger det hele. Ind på ChatGPT, AI, god tale. Og så skriver den jo, i dag fejrer vi mor og far 50 år, og jeg er så glad for at have lært jer at kende. Det betyder alt for mig. Det er også sandt, det er bare ikke nogen ord, der kommer ud af min mund sådan rigtigt. Men bare fordi det ikke kommer ud af min mund, så er det ikke fordi, jeg ikke går og tænker det. Eller vi tænker det. Så var der også en anden ting, der slog mig her. Jeg ved faktisk ikke, om I har kigget på indbydelsen her. Sådan rigtig studeret. Om I har set, hvor glade mine forældre de er. Ja, Før du fik børn. Far, han er inde på det der. Og så bladrer vi op her. Hold da op. Så står der nogle unger. Så er vi bare blevet fuldstændig trist. Det er helt åndssvagt, og jeg tænker ind på mine egne unger nu her. Okay, sker det også for mig? Jeg er ved at være der. Jeg er træt. Så man kan jo gå og tænke sådan lidt, nej, er det bare the end? Så er der faktisk et fint billede her af jer ved Nordkap. Der ser de sgu glade ud igen. Så man skal bare have den væk hjemmefra. Ud med den. Og få nogle børnebørn, der gør livet lidt sødere i. Jeg havde jo egentlig tænkt, at Jesper og Stefan, de nok havde fuldstændig udnyttet far, så han ikke kunne noget som helst mere. Helt færdig. Ja, jo. Ja. Og så kører jeg et nedlagt landbrug. Det er så smart. Det hele skal næsten fra top til bund gøres noget ved, ikke også? Og jeg tænker, det er sgu ikke meget, man ser ham sikkert. Men jo. Vi har jo valgt at aflaste mor nu for far. Så vi tager ham jo op. Får ham til at lave noget. Det er sådan en pensionist, hvad kan man kalde sådan noget, som vi har kørende. Selv Peter kommer også. Så vi prøver ligesom at lave det moderne, ikke også? Sådan vi kan få lavet noget. Men jeg må godt sige, at selvom far han er 82 nu, far? Ja, det er vist der omkring. Og man kan godt mærke det her på det sidste år. Men sidste år, der lavede vi tag på min lade og sådan noget. Og jeg står ret højt op på alle spærrene og sådan noget, og tænker, jeg kravler ned til far for at ligesom hente noget værktøj, jeg skal bruge. Og vender mig om. Nej, så står 81 år gamle mand lige bag mig, op på spærrene, ikke også? Okay nu, far?
Nej, det er sgu over, da. Jeg kan godt sige. Det er dejligt, at I gider at hjælpe, og vi kan aflaste dig, mor, også. Altså, det er klart. Det er jo det, der er det vigtigste af det. Ja. Men hvad hedder det, strikkeri og sådan noget, det har vi også nyt godt af. Men det er jo først nu her, hvor vi også har fået nogle små unger, hvor det rigtig giver gas. Og det er bare skønt. Og vi giver jo også tit sådan en bondegårdsferie. Hvor I lige får lov til at passe Kaja, og så rejser vi afsted. Så er der godt nok pensionistparty, fordi så skal Flemming og Lis og Helen og Peter, alle skal op. Og jeg tænker, der bliver nok fyret af. Men jeg håber, I hygger. Jeg håber fandme, I har det godt. Så, og det er jo det her med, det er jo det vigtige, og det er jo, selvom I råber og skriger lidt af hinanden en gang imellem, så håber jeg på bundlinjen. Og det ved jeg også, at I har det jo godt. Ellers havde man jo nok ikke blevet i det her i 50 år. Så det er jeg sindssygt glad for. Men så er min tid vist også gået. Jeg tror faktisk, det var 4 minutter. En kunne så holde det. Jeg vil gerne bede jer andre om at rejse jer op.